står vi nok en af de fedeste strandvillaer, som området har at byde på. Det er mega fedt. Lav noget hammerslag herude, og fedt at få lov til. Medarbejdere sidder fra John Hansen, hvor vi er nede og lærer en masse og se en masse og se, hvordan boligmarkedet er i Spanien og se, hvordan det er anderledes fra det hjemme i Danmark. Så er det mega fedt at være afsted på sådan en social tur. Ja. Så det er fint at være i et firma, hvor man får lov til at være en del af det her fællesskab, der er. Ja. Vi glæder os rigtig meget til i morgen, hvor vi også skal ud og gætte nogle flere priser og rundt og se nogle egnsfælde på tur her i Spanien. Ja. I dag har vi været på en helt fantastisk tur med firmaet. I går var vi ude og se en masse forskellige lejligheder og nogle villaer og sådan lidt. I dag har vi ude og se et resort, altså hvor du bor i et resort, hvor du får swimmingpool, fitness, kort til stranden. Altså alle de her fælles ting, som mange danskere også sætter pris på. Det er ekstremt fedt, at man som virksomhed har mulighed for at invitere alle medarbejdere ned på sådan en social og lærerig tur her. Ja, vi plejer rundt aftenen af med en rigtig god middag. Så jeg kan jo kun opfordre folk til at så søge job i John Hansen. Så er vi ved at være ved vejs ende for det her års Tour de John Hansen, som i år har gået ned til Costa del Sol, hvor vi lærte det spanske boligmarked rigtig godt at kende. Jeg skal sige tak til vores medarbejdere. De har været med til at skabe en fantastisk tur, som jeg synes har været den bedste, vi nogensinde har haft. Men vi er klar igen, og vi er friske og veloplagte til at sælge din bolig efter fuglen her.